Goddag, mit navn er Jan Mejlgaard Blidal. Jeg kan hjælpe jer med at opfylde jeres kunders køkkendrømme. Jeg er oprigtigt interesseret i at høre, hvad den enkelte kunde har at fortælle, og jeg får derfor helt naturligt stillet de nødvendige spørgsmål. Jeg ser indvendinger som et oplagt købsignal, der derfor fortjener den bedste behandling. Jeg elsker at rådgive, og jeg elsker at give kunderne den bedst mulige service. Jeg er aktivt lyttende, og jeg opfanger kundernes købsignaler. Kan I bruge en sælger, der sætter kundens behov i hovedsædet, og som derfor er i stand til at skabe glade og tilfredse kunder, der ikke bare er tilfredse med deres eget køb, men som også går ud og anbefaler os til venner og bekendte, der skal i gang med større eller mindre køkkenprojekter? Ja, så har I fundet den rigtige i mig. Jeg arbejder hele tiden på at forbedre mig rent fagligt og rent personligt, og så har jeg selvfølgelig et brændende ønske om at blive den bedste. Hvis dette er interessant, så kommer jeg selvfølgelig gerne til en uforpligtende samtale, så snart det passer i jeres kalender. Jeg ser frem til at høre fra jer. Med venlig hilsen, Jan Mejlgaard Blidal.